Squash er en sport, som alle kan være med til. Om du elsker konkurrence, eller om du er mere til det sociale element i det. Squash har faktisk det hele. For mig handler det primært om 2 ting, fitness og fællesskab. Jeg kan godt lide det hurtige konkurrenceelement i squash. Der er ikke nogen krav til, hvad niveau man skal være på. Man øver sig på nogle forskellige ting, alt efter hvem man spiller med. Så børn kan spille med voksne, voksne kan spille på tværs, piger kan spille med drenge osv. Det handler sådan set bare om at finde nogen, hvor man synes, man har det sjovt med. Der er jo ikke bare en squashklub her, hvor vi er. Der er sådan set også andre unge, der mødes, og ældre. Der er gymnastik, der er håndbold. Så det er et sted, man kommer, hvor der altid sker noget. Men det handler lige så meget om fællesskabet. Det er et kanon fællesskab hernede. Det er søde og rare mennesker, og vi tager meget gerne imod nye medlemmer. Så hvis du har lyst til at vide mere, eller komme ned og kigge, så gå ind på vores Facebook-gruppe, eller ind på vores hjemmeside, wirelessquashclub.dk, så tager vi rigtig godt imod dig.